ja, så er jeg her igen. Hvor er jeg glad for, at I er her. Det er der jo også nok en del indbrudstyve, der er. Jo, sådan rent statistisk, så er der jo sådan 7-8 stykker af, der får ryddet jeres hjem i øjeblikket. For slet ikke at tale om de af jer, der har glemt at slukke for komfuret. Det tager sådan cirka 22 minutter for at gemme sådan et rækkehus og brænde ned til grunden. Men altså, så er det jo også meget godt, at I ligesom vender jer til at være i et telt, ikke? Nå, nu skal I bare hygge jer og slappe af. Hvad laver børnene for øvrigt i aften? Nå, det er I ikke helt klar over. Det rager selvfølgelig heller ikke mig. Der er bare én ting, der undrer mig. Hvorfor har I overhovedet fået de børn, når I ikke gider være sammen med dem? Nå ja, I må jo trænge til det. En lille fri aften med ægtefællen. Det forstår jeg også udmærket. Og når I så endelig har fået børnene passet, var der i øvrigt ikke noget lidt underligt ved den babysitter? Nå, men hvad satser I så på? Underholdning! Men okay, så slipper I også for at sidde og snakke sammen, ikke? Og hvis I overhovedet henvender jer til hinanden, hvad er det så, I sidder og visker? Mon, der er nogen, der er klædt ud som dronning Margrethe i år? Er det virkelig, hvad I har at sige til hinanden? Nå jamen, nu kan I lige så godt prøve at få det bedste ud af det. Jeg forstår også godt, hvorfor I er. I trænger til at slappe af og more jer. Så kan verden få lov at sejle sin egen sø. Det blæser I på. I er her simpelthen bare for at glemme. Og det lykkes bare så flot for jer. For eksempel har halvdelen af jer glemt at slukke lygterne nede på parkeringspladsen. Rigtig god fornøjelse.